Vi er på nogle kig derfra. Kom nu, Eko. Bi, den tæller ikke som vellykket. Jeg skal have din med herfra. Du står bag den lille AK. Det er jo der banen går. Den er meget god. AK, det er Tobias, du skal ramme. Nej, den er ikke så god. Den er også ude. Godt, Eko.